Hvad så alle I dejlige mennesker derude? Er I klar? 2024, here we go. Vi skal selvfølgelig i gang med endnu mere kongerne af Premier League, så som I kan se på skærmen her. Vi skal egentlig bare direkte ud i det. Det er nummer 2 mod nummer 19. Nummer 1 fra førstepladsen og nummer 1 fra sidstepladsen, kan man sige. Så ja, det er top mod bund. 4-5 point har vi, kun 9 har Palace. Og vi kan også se stillingen her, som vi ved. Vi ligger 4 point bag City, der bare ikke rigtig gider at smide point i PT. Det er mega frustrerende, men vi skal selvfølgelig bare gøre vores job selv, og det er altså først og fremmest at slå Crystal Palace. Og opstillingen, den kommer til at se således ud, hvilket er en lille bitte smule præget af reservespillere, basically fordi rigtig mange af spillerne, som jeg også kan se, selv vores to frontmænd der, Nkunku og Mudrik, er begge to meget trætte. Sådan var det på de fleste andre spillere også, derfor har jeg lavet lidt rokeringer, så vi selvfølgelig skal sørge for at holde alle så friske som muligt. Vi kører altså med Robert Sanchez på kassen, og forsvaret består af Reece James, Wesley Fofana, Badi Ashile og Chilwell. Vores midtbane, den hedder Lavia, Lorente og Gallagher, og så har vi altså vores fronttrio, som er Madueke, Nkunku og Mudrik. Og jeg kan se, det er ret træls, at det der anfører bliver med at gå til Lorente, når jeg gerne vil have Reece James har det. Det er Reece James, der anfører. Sådan er det bare. Men vi kører. Og vi starter egentlig godt ud. Det er rigtig godt spillet, Mudrik. Nkunku er igennem, og vi burde virkelig score der, men vanvittig start vi får her. Ej, det er godt spillet. Jeg ved ikke, hvordan den går igennem den der, men det Hvordan gik det der igennem? Jeg har ingen idé om, hvordan det skete. Jeg sørger sådan halvdelen med afleveringer der, hvor bare mig, der fumlede, og bolden, der ikke rigtig gik derhen, hvor jeg ville have den, og så alligevel så ender det bare ud med, at vi scorer. Det kan jeg slet ikke forholde mig til, hvordan det der, det kunne lade sig gøre. Og så bare den aflevering der, hvordan sejler den hele vejen igennem til Lorente? Well, det gjorde den. På en eller anden mærkelig måde, og vi scorer, og det er 1-0 til os. Ah, det er godt spillet. Okay, det er vanvittigt godt lavet Palace, og nu har de en god kontramulighed, og der er god plads inde på midten her. Lidt svært at forsvare imod, men det er lækkert forsvaret af Fofana, det der, mand. Oj, hvor er det god plads derude til Mudrik, hvis vi lige kan få den snedet derude. Det kan vi heldigvis. Finder en Nkunku, tager et godt træk, ligger den på tværs. Er det Marcus Llorente, der skal være dobbelt målscorer? Jamen, det er det da. Hvordan den mand har scoret? Jeg ved egentlig ikke, hvor mange mål han egentlig har scoret, men han har scoret rigtig mange, ved jeg. Og hvordan, det er faktisk nogle gange lidt vildt at tænke på, fordi han står bare det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Der igen også bare, jamen, altså, du ved, vi har en Madueke, der spiller højre kant, men det er faktisk bare Llorente, der står inde på midten der, som ligesom tager den angriberrolle. Nu hvor, ja, Mudrik og Nkunku er ude på venstrekanten og leverer nogle lækkerier, så ja, altså, ja, vi skal ikke klage. Det er faktisk en god, rigtig fin bold, det her til Madueke, som er lidt alene, men lad os bare prøve højreskøjten. Ja, ved du hvad, det er sgu ikke helt dumt. Så bliver der flotter til halvleg her, og jeg vil bare sige, at ja, Palace har haft pretty much ingenting. De har truet et par gange op i feltet, men aldrig kommer til en eneste afslutning. Så ja, rimelig stabil, vi får en 2-0 her, hvilket også er en god ting, fordi som sagt, vi har alle de her spillere, der er trætte og så videre. Så jeg føler også, vi kan tillade os allerede nu at, I ved, ligesom tage lidt lettere på det. Så vi kunne smide en Jackson i stedet for en Nkunku, for eksempel, allerede spare lidt på nogle kræfter der. Eventuelt få en Disarcen i stedet for Fofana, Gusto i stedet for Chilwell. Ligesom sådan, for at sørge for, at vi ikke bare kører en eller anden spiller totalt i jorden. Der er det selvfølgelig et lille problem, vi ikke rigtig har nogen, vi kan smide i stedet for Mudrik. Han må lige holde ud det lækkere. Det er faktisk en god mulighed, det her til Palace. Der er rigtig meget fart over feltet der, og det er skidt. Og det er et dumt mål at give væk. Det er et rigtig dumt mål, det giver væk der. Og som jeg sagde før, de har ikke været farlige overhovedet, men det er de så her, og egentlig bare på den fart der, vinder de fuldstændig. Lidt skidt forsvaret inde på midten af Badia Shield, så nu er vi lige pludselig lidt på halene. Okay, sidste mulighed til Palace her, der er lagt et minut til. Vi skal sådan set bare lige forsvare den her hjem. Okay, jeg har lige glemt, at det minut går rigtig hurtigt, fordi jeg kun spiller 3 minutter. Jeg når basically kun at sige, at der er 1 minut lagt til, og så er det minut gået. Men det er fint nok. Vi tager den af. Jeg vil sige, Palace havde absolut ingenting efter den chance der. Vi,
vi kørte den egentlig stille og roligt hjem, har nogle okay chancer for at skabe et eller andet, men det blev allerede til det helt store. Det var en kamp, som jeg vil sige, vi var i fuld kontrol fra start til slut. Og det er selvfølgelig lidt nederen, at de skal have det der ene mål, så vi ikke får clean sheetet, og også vi skal gøre det lidt mere besværligt for os selv. Men ultimativt, så er det fuld fortjent, vi vinder. Der er slet ikke noget at komme efter, vi kan også se det her på statsen. Det taler lidt for sig selv. Vi vinder 2-1, det som vi gjorde i virkeligheden. Så let's go! Well, jeg kan samtidig afsløre, at City smed selvfølgelig ikke point. Surprise, surprise. Stadig 4 point bagud. Vi har nu Luton Town, som ligger nummer 14. Endnu en must-win kamp. Det var en vanvittig 3-2 kamp i virkeligheden. Må gerne for min skyld ikke blive så spændende i den her kamp her. Det er en lille 4-0 vil ikke gøre mig noget til os selvfølgelig. Men ja, jeg tænker, det vi gør her, det er, at jeg går selvfølgelig lige ind og sætter vores startopstilling, men så kommer jeg nok til at spille højdepunkter her. Vi har sat vores startopstilling her, men jeg er simpelthen lige nødt til at vise jer, hvor slemt det faktisk er. Prøv at kigge på mange af de her spillere på bænken. Reece James er ret færdig, Fofana er heller ikke den bedste. Gallagher sådan lidt semi. Jackson ser heller ikke så godt ud, men det vildeste kommer faktisk helt hernede. Badiashile, totalt færdig. Lavia, totalt færdig. Mudryk, decideret håbløst. Han har ikke mere at give af. Han har simpelthen ikke mere at give af, så ja, det ser ikke godt ud. Vi har stadigvæk også en Madueke inde, som heller ikke er sådan helt 100% fitness, men vi har gjort det bedste, vi kunne i hvert fald, og så må vi jo så bare sådan lidt håbe på, at vi stadig kan komme igennem. Det er stadigvæk en god holdopstilling, vi har trods alt. Altså, vi kan lige gå igennem det her. Vi har selvfølgelig Robert Sanchez på kassen. Vores forsvar består af Marlo Gusto, Disasi, Thiago Silva og Chilwell. Midtbanen, den hedder Caicedo, Llorente og Enzo. Vi er altså tilbage i stærkeste holdopstilling på midtbanen, der kan man sige. Og så vores angreb, det er Raheem Sterling, der er tilbage i startelveren. Nkunku og så Madueke op foran. Så ja, det ser stadigvæk lovende ud. Okay, vi starter ud med et sololøb til Chelsea. Okay, let's go, spændende. Det er Sterling, som er en mod en mod forsvarsspilleren og har god pace. Ligger den videre her til Madueke, det var pisselendigt. God damn. Den her gang et friskbak til os, kat er feltet på en rimelig farlig position. Hvem har vi? En på, vi har faktisk en på kanten af feltet helt derovre bag os. Det ligner en Marcos Llorente. Han er målfarlig, så lad os prøve, om vi kan finde ham. Han løber så ind i feltet for some reason, i stedet for at blive stående. Det var lidt træls. Finder Madueke. Finder Jackson. Det var ikke Jackson, det var Disasi. Oh my days. Okay, sygt nok. Vores første afslutning. Det er godt spillet. Det der er Luton Town. Den er lidt farlig, den her. Egentlig rigtig fint spillet der også. Kommer lidt igennem. Vi kan ikke rigtig få fat på bolden, og så er det Sanchez, der må diske op med en rigtig god redning der. Okay, vi har et hjørnspark. Vi er i anden halvleg nu. Stadig ikke rigtig nogen stor chance, der har været indtil videre. Det er lidt skidt. Sterling smækker den her ind over. Hvem kan vi finde inde i feltet? Der står faktisk en Disasi, som er meget fri, og den ligger til en Nkunku. Det er det heldigste mål, vi kommer til at se i det her afsnit. Det kan jeg lige så godt afsløre med det samme. Men vi tager den altså. 1-0 til os. Den lå sådan set rigtig godt, som sagt, og så er vi lidt heldige med, at den lige falder ned for fødderne af Nkunku. Der er selvfølgelig bare brager den ind til 1-0. Okay, der er en lille frisparksmulighed her til Ross Barkley, der sparker på den. Det kan godt gå ind at blive farligt, men vi redder den ind på stregen, det er vigtigt. Så er der en lille indlægsmulighed til os her, måske Sterling. Kommer der til Jackson, den ligger faktisk rigtig godt til Jackson. Det er faktisk en okay mulighed, vi får. Og så bliver der fløjtet af her. 1-0 vinder vi på et meget heldigt mål, men jeg vil så også sige, Luton havde ikke en skid. Vi havde heller ikke rigtig noget at komme med, så in the end, tager vi en 1-0'er. Det er svært at klage, det er svært at klage. Det var ikke prængende, men nogle gange skal der også bare de her sejre til en gang imellem. Se, nu er vi kommet til det lidt mere interessante. Først og fremmest, for første gang i seriens historie, i den her sæsons historie, der er vi foran. Der, hvor vi faktisk er i virkeligheden. Lige nu har vi nemlig vores FA Cup-kamp den 6. januar, som er den Chelsea sjov nok også kan spille. Den 6. januar, alt afhængig af hvornår den her video kommer ud, jeg optager den selv den 4. Den kommer nok ud den 5. 6. ish, eller noget i den stil. Så ja, vi er faktisk foran. Let's go! Men den anden lidt mere interessante ting, jeg ville ind på, det var faktisk, at nu skal jeg se, transfervinduet er åbnet. Det var faktisk bare det, jeg ville vise jer, hvorfor jeg sidder og leder. Vi er i januar. Transfervinduet er åbnet. Let's go! Det betyder først og fremmest, at vi har allerede modtaget nogle bud på lidt af hvert. Vi har fået to forskellige bud på Marlo Gusto for some reason. Ham, de, okay, Lazio vil tilbyde Nagalo og næsten 20 mil for Marlo Gusto. PSG vil bare købe ham sådan outright for 26 mil. Og så har vi simpelthen også Newcastle, der vil give os Joelinton. Okay, sygt nok.
Joe Ellington, og så også 1,3 mil for Raheem Sterling. Well, jeg kan sige det så meget. Der er ingen af de her bud, der kommer til at acceptere. Sterling er for vigtig for os, og Gusto er sådan set også for vigtig. Man kan til gengæld kigge på, om man selv skulle ud og investere lidt, fordi vores trup er bare ikke særlig bred. Altså kig på, nu har vi også selvfølgelig Vinicius ude med skade, han er vel først tilbage om en måneds tid eller sådan noget. Det hjælper heller ikke på det, lad os sige det sammen, men altså, der er ikke rigtig meget at skyde med. Altså, vi har en Kunku, Sterling og Modric op foran, og så på bænken har vi altså, Madueke, Jackson og ja, ikke engang Vinicius. Så, altså vi har to angriber også med ind i stedet for lige PT. Det er ikke særlig meget, og de to angriber er ikke ligefrem super vanvittige. Specielt ikke Jackson har ikke været super imponeret af at bruge i hvert fald denne sæson indtil videre. Så problemet var, jeg ved ikke rigtig, hvad vi har af midler. Vi er nok nødt til at sælge, før vi kan få nogen ind. Vi har 4 mil. Vi er nødt til at sælge, hvis vi skal have nogen. Men hvem kan vi sælge? Det er det, der er lidt besværligt, så ja, vi må se, hvad der sker. Vi er nødt til at få kigget lidt på det i hvert fald. Om ikke andet, lad os lige få spillet den her kamp først. Vi har altså West Ham i FA-cupen på udebane her på London Stadium. Så jeg tænker lige, vi skal spille den kamp først. Og der tænker jeg faktisk også, at vi for første gang i den her episode stiller op med vores stærkeste holdopstilling. Vi kører altså Robert Sanchez på kassen og forsvaret bestående af Reece James, Fofana, Thiago Silva og Ben Chilwell. Midtbanen selvfølgelig Caicedo, Enzo og Lorente. Og vores fronttrio er Nkunku, Sterling og Modric, som stadigvæk får en masse spilletid på grund af Vinicius Junior er skadet. Så jeg synes, det ser lovende ud. Det er selvfølgelig i går sådan kun en cupkamp, men det er også en cup, vi rigtig gerne vil vinde, så derfor så skal der altså ikke spares her. Oh, de spiller den godt rundt der, West Ham. Det er vanvittigt godt spillet, det der, mand. Og en fin, fin afslutning, men endnu bedre redning af Robert Sanchez. Det der, det er rigtig godt lavet af West Ham. Maxwell Cornet, han kommer først på den og scorer til 1-0. Det er skidt. Ah, det er skidt. Vi er slet ikke kommet i den her kamp overhovedet. Vi har ikke haft en eneste, altså en chance, der bare har været tæt på. Vi har slet ikke skabt noget som helst. West Ham, to gode muligheder nu. Scorer altså på den anden der. Det er ikke særlig godt, det her. Åh, igen er det godt spillet af West Ham. Jeg tror, der bliver flyttet til pause her også. Det her, det er simpelthen ikke godt nok. Altså, jeg kan ikke få det til at fungere overhovedet. West Ham står også bare godt. Altså, jeg kan ikke få lov til at spille mit spil på nogen måde. Mega frustrerende kamp, men sådan er det. Vi er selv nødt til at ændre et eller andet, fordi det her, det går ikke. Vi skal i hvert fald have en Kunku derop. Og hvad kunne man ellers gøre her? Altså, måske en Lorente. Det er også bare langt tilbage, han kommer til at stå der, men det er måske for det bedste. Og hvad kunne vi ellers gøre? Smide en Madueke ind i stedet for Caicedo der. Og så få Sterling op foran. Modric på midtbanen der offensiv midt. Jeg tror ikke rigtigt, vi kan gøre det bedre end det i hvert fald. Vi er nødt til at prøve et eller andet. Vi gør det. Det der, det er godt lavet til gengæld. Kom så, Nkunku. Ja tak, hvor det er vigtigt. Og det fungerer allerede. Første mulighed i anden halvleg tilfalder altså også. Og det er Nkunku, der sparker den ind med et drømmehug med højre skud i den der. Og det er lige præcis det, vi vil se. Meget mere fart over feltet. Gik allerede meget hurtigere der, hvilket er super fint. Meget mere direkte spil, flere løb for hinanden. Altså også bare en Modric, der finder en Kunku der. Og så har han en chance ind i feltet. Og mere skal der faktisk ikke til. Godt spillet, god plads til Madueke. Rigtig godt træk. Og venstre skøjten der, det er ikke meget der mangler. Det er virkelig, virkelig ikke meget der mangler der, mand. Det er det godt spillet af West Ham til gengæld med en rigtig fin tackling. Okay, come on, nu kan det gå stærkt. En Kunku her. Finder en Sterling. Og så skal det være 2-0. Eller 2-1 hedder det, men nej, det er fuldstændig ligegyldigt, fordi vi scorer slet ikke. Hvordan går den der ikke ind? Nej, Sterling, det er skidt. Jeg prøver altså med det kort hjørne der. Tager chancen med en første gangs afslutning, og det er faktisk ret vildt. Den går forbi den der. Godt vundet det der, Reece James. Vi har muligheden igen her. Kommer forbi igen, Sterling. Den der gang igen, afslutningen. Nå, hvor vi presser på for en afgørelse her, mand. Vi vinder den højt, mand. Kunku. Nej, hvor er det synd. Hvor er det synd, vi kan komme forbi der. Så tror jeg også, der bliver fløjtedag her. Det gør der altså. Hvad sker der så egentlig nu?
hvad sker der så egentlig nu? Er vi forlænget? Skal vi i omkamp? Vi skal i omkamp. Oh my days, hvor er det faktisk virkelig, virkelig nederen, fordi vi fortjener bedre den anden halvleg der. Men fedt at se. Altså, der vil jeg også bare lige gerne give kudos til mig selv. Selvfølgelig, let's go. Det er jo mig, der er tactical mastermind her. Ændrer i pausen, hvor vi fik ikke et ben til jorden i første halvleg. Vi havde intet at komme med. Ændrer det i anden halvleg og går faktisk fra kampen lidt skuffet, føler faktisk, at jeg skulle have vundet den. Så ja, jeg synes det fungerede i anden halvleg. Det var også godt at vide. Sådan vi ikke lige kan få sejren med her, men 1-1 tager vi, og så skal vi så i omkamp. Vi har samtidig også fået et bud på Nicholas Jackson, 37 mil fra Hoffenheim. Det er sindssygt. Okay. Altså, det værste hele det er, at han er en af de der spillere, vi godt kunne sælge for at få råd til en lidt bedre spiller måske. Fordi altså, hvis vi kan komme op og få næsten 50 mil for ham, og så reinvestere det på en spiller, der måske ikke har samme potentiale, men som bare kan mere lige nu, som bare er bedre lige nu, og så fuck om de 30 plus, eller whatever. Det kunne være, man skulle overveje det. Jeg synes bare ikke, det 37 mil er ikke så meget. Jeg føler, vi er nødt til at uddelegere den her. Vi starter med at byde, jamen lad os sige 45 mil, lad os se, hvad de siger til det. Eller hvad? Ej, ved du hvad? Vi byder 55, ved du hvad? Det gør vi sådan her. 65, og vi går ikke under. Eller 55 er det, og vi går ikke under. Vi går ikke under 50. Vi prøver det, så må vi se, hvad der sker. Og man kan sige, cup-kampene, jamen de fortsætter. Vi har så Liverpool den her gang i Carabao Cup semifinalen. Vi skal møde dem i to omgange, er det jo selvfølgelig, fordi det er over to kampe. Carabao Cup semifinalen, vi starter med den på hjemmebane. Og ja, om jeg kommer til at spille kampen, spille højdepunkter, det ser jeg lige på. Lad os lige starte med at sætte en holdopstilling. Og igen står vi desværre også i en situation, hvor vi har rigtig mange trætte spillere. Altså bare se nogle af dem, vi har inden. Reece James er rigtig træt, Mudrik er helt færdig, Enzo er smule træt, og Sterling han er også godt ramt, og ikke nok med det, altså vi har været nødt til at sætte spillere som, altså prøv at se, Nkunku er helt færdig, Thiago Silva er helt færdig, Chilwell er helt færdig, det samme med Fofana. Der er nødt til at have været stor udskiftning her. Pedri tager vi inden, simpelthen bare fordi det er Carabao Cup'en, og jeg mener bare, han har stået et par kampe før for os i Carabao Cup'en i denne sæson, så jeg synes, han skal have muligheden for at gå hele vejen. Men det er derfor, vi stiller op med rigtig mange reservespillere også. Og så er det selvfølgelig, fordi det er cupkamp. Så det er også, hvad det er. Det kan da bare koppen. Ikke den vigtigste cup, men vi selvfølgelig stadig gerne vinde nu, hvor vi er kommet så langt. Også fordi det er Liverpool, vi møder. Men ja, holdopstillingen. Vi har den her. Petrovic på kassen. Vores forsvar består af Reece James, Disasi, Badiashile og Madsen. Vores midtbane, det er Caicedo, Lorente og Enzo Fernandez. Så stadigvæk stærkeste trio, vi har derinde. Og så har vi selvfølgelig op foran en meget træt Mudrik, en lidt træt Sterling, og så bare en Nicholas Jackson. Ja. Så det ser ikke super lovende ud. Jeg tænker, at vi kommer til at spille højdepunkter her, mest fordi det er over to kampe, så hvis det går helt galt, jamen, så kan vi redde i returopgøret, hvor vi så bare spiller kampen selv. Og det er faktisk Chelsea, der starter ud med at være angreb. 9 minutter spillet her Jackson. Vi har en Mudrik måske ude på kanten, der kunne finde noget der. Finder faktisk næsten bolden til ham. Okay, solo løber Chelsea. Det er en god mulighed det her. Sterling. Masser af fart over feltet her. Hvem har vi med ind foran? Kommer der Nicholas Jackson. 1-1 mod Alisson. Og der skal stå 1-0. Og det gør der også. Og det er en lækker, lækker start vi får her med spilhøjdepunkter. Vi får den jo serveret på et sølvfad. Den chance der, den skal bare lægges ind. Og Jackson, ja, yeah, sorry. Undskyld, jeg talte dernede lige før. Jackson, han gør det altså til 1-0. Frispark til Liverpool, 33 minutter. Spillet McAllister. Ud at tage det. Hvad kan han præstere? Lever til bolden, smækker den ind til Van Dijk, okay. Petrovic, ja, jeg så lidt tjekke ud der. Okay, Liverpool med et kontra nu, det ser ikke særlig godt ud det her. Der er faktisk gode muligheder. Endo finder han Mohamed Salah. Lækkert det der, bare det er et vanvittigt forsvarsspil, mand. Okay, langt indlæg af Liverpool bliver smækket frem på et frispark af Virgil van Dijk. De begynder at presse lidt på, nu Liverpool har faktisk nogle okay muligheder. Den der vinder vi ikke. Shota, ej, det er godt spillet. Okay, det er vanvittigt godt lavet. Luis Diaz. Vi er ude og takler ham. Det er så godt lavet det der. Så er der en kontramulighed til os her til gengæld. Liverpool ikke fanget så højt op på banen, som jeg måske havde håbet på der. Får den næsten prikket til Manuiki. Og så bliver der faktisk ført af. Okay, fair. Vi tager en 1-0 her. Vi havde ikke de store chancer, udover den ene kæmpe med Jackson, som vi selvfølgelig scorer på. Og så kan man sige, at Liverpool kom ikke rigtig med så meget heller. De havde ikke rigtig nogen svære, nogle store chancer hedder det. Petrovic holder skulle sige clean sheet her. Første kamp i 1-0 på Stamford Bridge. Det kan vi sgu ikke være utilfredse med. Okay, boys. Det her er godt. Det er så lunt. Dyrk lige det her.
Lægestaben har meddelt Vinicius Junior klar til at genoptage træningen efter sin skade. Så ja, det er vores, det er op til os nu, står der. Det er vores job at få ham forsigtigt tilbage i spil. Vi skal selvfølgelig ikke forværre hans skade. Også fordi, altså, det er egentlig gået okay, siden han gik ud med en skade. Jeg tænkte, det var the end. Altså, det var færdigt nu. Så kom Mudryk ind allerede første episode, hvor han er med. Der var han vanvittig. Og så har Vinicius Junior faktisk sådan ikke rigtig... Man har ikke rigtig følt, man har manglet ham så meget i hvert fald. Det vil jeg dog sige, det har vi alligevel trods alt, fordi han er bare vores bedste spiller, og det var han også, inden han blev skadet. Altså, det kan vi sgu... Altså, det kan vi godt indrømme. Så at få ham tilbage, kæmpe, kæmpe W. Vi har faktisk flere ting her. Der er to forskellige klubber, der er interesseret i at købe Madsen. Jeg vil sige, i forhold til, at han er vores eneste venstreback, fordi vi solgte Cucurella, så er det rigtig dumt at sælge ham, også bare fordi vi så det lidt i kampen før, var vi nødt til at bruge ham, fordi Chilwell var så træt. Vi havde samtidig et bud på Sterling, kunne jeg se, hvor meget står der. 38 mil fra Liverpool. De vil simpelthen køre ham tilbage. Hvad fanden? Problemet er bare, at Sterling spiller en af de pladser, vi faktisk har flest spillere. Altså, vi har faktisk, hvad er det, 4 kantspillere. Det er helst ikke der, vi skal sælge. Så vi siger nej tak her. Bare lige for en god ordens skyld, skal det også lige siges. City, de smed selvfølgelig ikke point igen. Vi er stadig 4 point bag dem. Så ja, det er frustrerende. Smid nu point, altså. Kom on. Også fordi jeg mener faktisk, den ene gang, de smed point, der gjorde vi det selv. Så det var også bare irriterende. Men ja, vi kan jo lige hurtigt tage et kig på vores trup en gang her. Også bare fordi, prøv at se Mudryk. Han er bare blevet brugt hver eneste kamp. Han har literally spillet hver kamp, siden at Vinicius gik ud med skade. Føler jeg i hvert fald, at han har spillet hver eneste kamp. Det er ikke langt fra. Men han er tilbage nu, kan vi se. Så småt, stille og roligt. Han skal lige genoptræne selvfølgelig. Men det er fedt, vi kan begynde at smide ham ind. Sådan en efter en, også fordi vi har de her cupkampe nu. Det er godt nok mod Liverpool og West Ham, så det er store modstandere trods alt. Men alligevel, det er cupkampe, han kan få lidt spilletid, og så kan han langsomt komme tilbage på holdet. Også bare fordi, hvis vi kigger på statistikkerne, som jeg også sagde, jamen altså, det er faktisk for sjovt lige at prøve at tage et kig på noget af det, for eksempel. Prøv at kigge på nogle af vores offensive spillere, hvad der sker her. Altså, Enzo med 8 assist, det ser jo lækkert ud. Vi har også spillere som, altså så har vi Sterling her, 4 mål og 5 assist på 22 kampe. Jeg mener jeg lige om, at på halvdelen af kampene, bogstaveligt talt halvdelen af kampene, Vinicius Junior har spillet 11, der har han været involveret i 12 mål. Det er altså 9 mål og 3 assists, han har lavet her, hvor igen, Sterling, 9 mål involveringer på det dobbelte. Ja, så det taler lidt for sig selv. Vinicius Junior er en vigtig spiller. Mudryk er kommet ind og har egentlig altså scoret 4 mål, lavet 1 assist på de kampe, han har spillet. Mange af de 19 kampe, han har spillet, har jo været som indskifter. Altså, han har måske startet en 10 kampe for os, max. Så jeg synes egentlig, det er et fint output, han har leveret, og så har faktisk gjort det rigtig, rigtig godt generelt, også selvom han ikke har været involveret i mål. Så det ser jo fint ud. Madueke også med 4 mål i det sidste, er også kommet okay i gang. Og så selvfølgelig Nkunku, vores star man med 13 mål og 9 assists. Jackson også gør det okay, kan man sige. Så det ser fint ud, men faktum er bare, Vinicius Junior er vores farligste spiller. Og få ham tilbage, det er det hele handler om. Altså, der er ikke så meget at komme efter. Det er den bedste nyhed, vi har fået i hele den her episode. Så det ser jo godt ud. Vi har den næste kamp mod Fulham, men vi holder altså episoden for nu. Af den simple årsag, at vi har spillet en masse kampe allerede. Det er 4 kampe, det er nogle store kampe, nogle spændende kampe, men overordnet set er det jo gået okay. Så ja, vi er selvfølgelig tilbage i næste episode med endnu mere kongen af Premier League, endnu mere fart over feltet, endnu flere W's forhåbentlig. Vi tog allerede, hvad var det, 3 styks i dag. Så igen. Vi kan ikke klage, men ja, mine damer og herrer, det var faktisk det for denne episode. Håber I nytter. Se med, smid et like, hvis I har. Subscribe, hvis I selvfølgelig ikke har gjort det endnu. Og så ses vi bare i næste episode. Peace out.